Og velkommen tilbage. Jeg har lavet en hel del ting siden sidst. Til at starte med kan I se, at jeg er blevet færdig med at lave de her ting til rumelevatoren næsten. Lige det sidste ting, der er ved at køre igennem nu. Jeg kan faktisk op og stoppe den her, fordi ellers så producerer den bare rigtig meget mere af det, vi behøver. Ny trappe her. Ja, den skal vist... Men, som I nok lader mærke til, når der også lige kommer en etage mere her. Og på den her etage har vi automatiseret rotor og stator produktion. Det kommer hernede fra, og det gør så, at der bliver plads til, i hvert fald mindst en. Jeg burde faktisk klemme fire maskiner mere ind her, til produktionsmaskiner ind her. Derudover så alt det har lagt et voldsomt pres på min metalproduktion, så det kan godt være, at der stadigvæk kommer noget ud af den her, men jeg har været nødt til at lave en mere en ironsmeltelinje herovre, som er den, der står her, som leverer alt det jern, jeg skal bruge. Oven på den. Naturligvis. Og den har helt sin egen dedikerede miner der. Oven på den er der opstået en... Her laver vi, hvad det hedder, en cased industrial beams, som er noget, der skal bruges en frygtelig masse af senere. Så det her skal faktisk være større end det her, men så I kan se på nogle tidspunkt, som min stålproduktion er ikke helt op til specs for at kunne leve til det. Desuden, den her jernproduktionslinje, den er faktisk i to lag, så den er rigtig effektiv. Og det her, det trækker forresten samtidig cement derovre fra det fjerne hjørne, hvor jeg har lavet lidt optimeringer, så den kan følge med, fordi ellers var den for langsom til, at det hele tiden kunne levere til andet end mig, det byggede fundamenter. Hvad har vi lavet mere? Men som sagt, jeg har optimeret lidt på stålproduktionen. Trukket noget af det over for at kunne lave de der nye elementer. Det var også, at jeg bruger en af de alternative opskrifter, jeg fik fra... Når man gik ud til det vrag fra en computer, så kunne man researche en alternativ opskrift, og derfor så bruger jeg en alternativ opskrift til at lave stators med, som er meget, meget mere effektiv. Eller, den er lidt dyrere på nogle andre komponenter, som er nemmere at producere, og så laver den det hurtigere. Og det gør det jo til en ren winner på alle måder. Så den bruger jeg simpelthen stålrør, og hvad det hedder... Nej, det var så ikke det. Undskyld, det er forkert. I'm such crap, for at citere min jingles. Og det er jeg nemlig også. Nej, undskyld, det er det her om. Det er så rotorne, der har en alternate copper rotor opskrift, som bruger core sheets i stedet for. Og det kommer derovre fra, hvor den originale bruger, hvad det hedder, iron rods, som er i og for sig også nemme at producere, men til gengæld så skal du bruge rigtig mange flere skruer. Den her sparer lidt på skruerne. Og skruer er faktisk svære at producere, fordi de kræver for det første iron rods til at lave skruerne, så det skal laves endnu flere iron rods, og for det andet så er skruer usædvanligt besværligt at hvad det hedder, at styre rent flowmæssigt, fordi der skal så mange af dem til. Altså, de fylder rigtig meget på båndene, og båndene lige nu er ikke særlig hurtige især, så det gør det ikke meget bedre. Det gør det meget værre. Nå, lad os... Nå, så tager vi trappen i stedet for, hvis jeg ikke kan finde ud af at komme op på båndet. Den er meget mere effektiv. Nå, lige at gå herover. Og lad os se. Profit goes into space, så fix et korp. Kan det være, at jeg får min julebonus?
hovedbonusen består så i, at de skal have, jeg skal producere en endnu mere af det her. Så en fortjeneste er bare mere arbejde. Ui! Til gengæld betyder det her, at herover nu er åbnet op for at rykke til tier 5 og 6. Tier 6 har jetpacks, monorail, trailing, så tog med andre ord, og pipeline engineering, som giver mulighed for pipelines Mark 2, mere stof igennem rørene per sekund. Og en pumpe, der løfter højere. Jetpack giver mulighed for at flyve rundt, hvilket er helt vildt underholdende, indtil man løber tør for brændstof, og så kan det være langt ned. Og jetpack fungerer ikke sammen med ens løbebånd eller løbesko, så hvis man flyver med jetpacken, så risikerer man at falde hårdere, fordi man ikke kan tage af med sine løbeben. Og så har vi Extended Production Infrastructure her, som giver Mark 4 bælter mulighed for at finde kriterium over. Det har jeg allerede fået noget selv, kan man sige. Og mulighed for at lave fuel generatoren, som laver brændstof om til energi. Og brændstof, ja, ser du. Det kommer i oil processing. Og det giver adgang til den circuit board, jeg skal bruge til noget herovre. Det giver adgang til her får man helt spændende problem med refineries generelt. Tager som regel et til to inputs og genererer så et til to outputs. Og i en del tilfælde så genererer den som output ud over et eller andet interessant, også et affaldsprodukt, som man skal gøre noget med. Og en hel del af de ting er ting, som du ikke bare kan stoppe i den der sink derovre. Du er nødt til at gøre noget med dem. Og nu kan man så genbruges, men det kræver til gengæld, at du kalibrerer maskineriet, sådan at outputtet aldrig nogensinde blokker systemet. Der er også nogle af outputsen, der er genanvendelige, så at sige, som man kan bruge noget. For eksempel petroleum choke er et af affaldsprodukterne, som er et fantastisk stof til både noget. For det første kan du brænde af i kulkraftværker, men du kan også, hvis du kan få fat i en bestemt alternativ opskrift, få en sindssygt effektiv stålopskrift, der kræver petroleum choke. Men ja, det her det ser ud som om det er det. Ellers så skal jeg løse den her milestone herover først med tubes. Den vil jeg nok sikkert synes er interessant. Lad os tage det. Det giver nemlig adgang til en teknologi. Milestone reached. Fixit Incorporated has processed and incorporated frequent pioneer requests for pipe-based personal transport. Total Futurama. Introducing hypertubes. Safe, aesthetic, adaptable, fun. Enjoy a view of your hard work as you soar through incredibly tight turns. Build them today. Note, Fixit Incorporated is not responsible for any harm caused by irresponsible use of this product. Exactly. Men så er det generelt med Fixed Corporation. Kan vi se, hvad vi har fået her til? Går de havnet under arkitektur måske? Nej. Transportation? Ja, det er de. De kræver kårerør og hyggelige ting. Og entrance cover? Ja. Jamen, jeg må hurtigt vise, hvad de går ud på. Hvis vi skal finde sted i min bane, for jeg har plads til at starte. Så hvis nu for eksempel er her, og vi gerne vil derop,
Det vi kan gøre er, at vi kan smide en hypertube entrance ind. Så kan vi, hvad det hedder, den, og vi kan gøre den tovejs samtidig. Nu skal vi bare lige sørge for at smide en injector på. Har vi noget power et eller andet sted her omkring? Skal vi selvfølgelig også have sat den på noget power. Problemet er selvfølgelig, at man kan risikere sådan så på tæppet her. Woo! Og blive suget igennem. Et andet trick er, at hvis man sætter flere af dem her efter hinanden, så de ekstra der og går ind i en entrance mere, ekstra der og går ind i en entrance mere, så har folk på nettet fundet ud af, så kan man forøge sin hastighed voldsomt. Og hvis man så peger den op i luften i vinklen til sidst, så kan man flyve på tværs af kortet, fordi man bliver skudt afsted, som om det var en kanon. Og det er så her, hvor disclaimeren omkring, hvad det hedder, at de er ikke ansvarlige for, hvordan man bruger den. You can't get hurt. You will get hurt. Yeah. No. Oil production. No, nej. Du er nødt til at vente på, at den kommer tilbage. Men jeg tænker, det er den, jeg godt kunne tænke mig at lave. Fordi vi vil gerne have gang med noget olieproduktion. Og herover fixed holiday thing. Yes. Vi skal bruge 400 af de der kranser. Men det synes også, at jeg ikke behøver at løbe mere. I teorien kan jeg bygge rør over det hele, hvis jeg vil. Jeg kan bygge over rigtig lange afstande. Hvilket igen giver adgang til nogle underholdende ting. Jeg burde tage os med noget efficiency på den her. Den er tusse langsom, den her. Så jeg kunne for eksempel, hvad der hedder... Okay. Vi er lacking concrete evidence. Ja, vi mangler concrete. Yes, I know that was bad. Concrete time.
Ja, den kan ikke aktiveres, før der er rør på, desværre. Det kunne altså være skægt, hvis man kunne. Det er super pøllet, det der. Lad os se. Det er min preferred route derovre, klar. Vi har besluttet det forkerte rør der. Nå, vi skal lige smide på større rørene her. Nå, nej. Nu må godt tage tæller sammen. Jeg skal bruge nogle rør. Min bukser vender forkert.
faktisk lige har gemt. Yes, jeg har 100 mere her af mig. Der er et eller andet, jeg ikke fatter her. Jeg mangler et eller andet, som jeg tydeligvis ikke har lavet. Hvad kan det dog være? Ah, det kommer her ned, fordi den får man her, når man laver den her. Jeg skal bruge sne og hvad det hedder. Jeg bruger ikke sne nok, men tænker jeg. Nu har jeg produceret sne i et stykke tid. Assembler til at producere dem, så det kan vi lige gå herover og gøre. Og det er den assembler, jeg faktisk havde smidt op her. Bare smid den op her.
Ja, nå, det var det. Det er i hvert fald et til nyheder i juleprocessen. Og juletræet. Wow. Man kan bare skære. Juletræet over basen her. Jeg tror, at man kan med lidt beton og jern. Det er ikke helt særligt satisfactory-agtigt det her. En rigtig måde vil jo være at gå til at angribe problemet med noget mekanisering. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Nu har jeg bygget den tiende her. Sådan. Det var det, vi kom fra her. Der har vi stater, og vi har... ja, vi har faktisk kun det ene. Ja, det andet er vi her. Production. Vi skal bruge nogle sampler. Jeg skal bare faktisk bruge den der foundation til at starte. Så skal vi bruge et par assembler. Loss. Nu skal vi bruge nogle Kickstarts, as I believe.
Okay, I know we have. Could build a piano. Yeah. It's generating stuff. Så, om vi ikke er frem til, skulle vi besøge i motoren, men så vi gå ned og hente nogle rør. Fyre dem, hvor vi lidt tør for dem igen. Hvad skal vi bruge mere? Vi skal bruge nogle af det her beton. Encased fætter igen. De bliver brugt til transportfronten næste mission, hvis de ikke er ændret alt for meget.
Hvilket vil sige, hvad det hedder, man kommer til at bruge rigtig mange af dem. Ja. Mange ved mig. Ja, der er nogen, der er bedre til tiden, ja. Eller hurtigere. Jeg ved, om vi har nok her. Så vi producerer en for den. Ja, det er man sådan. Tror jeg. Milestone reached. Oil acquisition and refining unlocked. Oil-based products can now be made. The byproducts of oil refinement can be used after further processing, as seen in the refinery. Caution. This is a reminder to minimize the chance of expiration during out-of-base activities. Ja, det bliver en lang rejse først at finde olie. Og det kan vi allerede gøre nu. Yes. Lad os se. Mere den retning, 900 mere den retning, 1000 mere den retning. Den retning kender vi ikke så godt. Den der retning, den er træls. Den der retning, den kender vi ret godt. Men hvad vil vi så helst? Vil vi helst først lave tog, og så køre ud og hente olien med jernbanen, eller hvad gør vi? Der er mange ting at beslutte her. Det bliver til en meget information næste episode. Så indtil videre vil jeg sige tak for i dag. Og vi ses igen snart. Hej.